Vinum Vetus, gammel vin, og Vinum Recens, ny vin, er et par af Ex Libris fra 2009 af Oleg Denisenko. I Vinum Vetus ses en træt og fortvivlet mand. Hans ben peger i begge retninger og er ikke sikker på, hvilken vej han skal gå. I al denne forvirring er han begyndt at forsvinde og smelte sammen med sine omgivelser. Selv den hest, han rider på, er begyndt at falde fra hinanden og blive opslugt af manden. Manden holder i sin venstre hånd et sort bæger og peger mod højre, mod hans fremtid. Men da hans ben er af to sind, og hans hest helt har mistet sine ben, kan han ikke nå sin fremtid, før han konfronterer den fortvivlelse, han oplever. Manden i dette billede kan ses som at være Oleg Denisenko, der i sin egen ord oplevede stor tvivl omkring sin kunst, efter han opnåede succes som intaglio-kunstner. Efter hans udstilling i Albrecht Dürers museum tænkte han, "Don't I just repeat what has already been done 5 centuries ago? Gentager jeg ikke bare, hvad der allerede er gjort for 500 år siden?" Denisenko så til Leonardo da Vinci for inspiration, da han besluttede sig for at tage sin kunst videre. I dette Ex Libris kan inspiration fra da Vinci ses i blandt andet den vinge, som sidder på mandens skulder. I mandens højre hånd holder han en stav med en fleur de lis, en lilje i enden. Liljen har gennem historien været et symbol for mange ting, både religiøst, politisk og kunstnerisk. Den ses ofte i forbindelse med det franske kongehus, hvor den signalerede perfektion, liv og lys. Det kan ses som at manden bruger staven som en blindestok, mens han forsøger at finde vej til hans sande kunst. Denne tolkning kan styrkes, da meget af den kritik, Denisenko fik, da han begyndte at eksperimentere med sin kunst, gik på, at det han foretog sig var helligbrød. You specialize in intaglio. What business do you have painting and sculpting? What sort of strange experiments are you doing with levkas? How appropriate is it to use the traditional material of the sacred art to depict those bizarre fantasies of yours? Du specialiserer dig i intaglio. Hvorfor maler og skulpterer du? Og hvad er det for nogle mærkelige eksperimenter, du foretager dig med levkas? Er det passende, at du bruger den hellige kunsts traditionelle materialer til at afbillede dine mærkelige fantasier? Denisenkos fortvivlelse var nu større end nogensinde før. Skulle han bare være vogter af Dürers eftermæle, og ikke forsøge at opnå den samme alsidighed som da Vinci? I Vinum Recens ses den samme mand igen, nu med et energisk udtryk i ansigtet. Hesten har også igen fundet sin form og trækker bravet Denisenko fremad på sin vogn. Bæret fra før skinner nu gyldent og er prydet med ædelsten og et komplet solhjul, hvor der før kun var en tom ring. Solhjul pryder også mandens skjold. En ny dag er gryet for Denisenko, der med hjælp af sin søn har fundet sin egen stil. Gesografi.